Tomme Lise. Der var engang en kone, som gerne ville have et lille barn. Men konen vidste ikke, hvor hun skulle få et barn fra, så hun søgte råd hos en gammel heks. Her har du et bygkorn, og det korn er en ganske særlig slags, sagde heksen. Gå nu hjem og plant det. Konen plantede bygkornet i en urtepotte, og straks voksede en stor, dejlig blomst frem. Hvor er den nydelig, sagde konen. Hun kyssede de smukke blade. Blomsten åbnede sig, og indeni sad der en lille bitte pige. Hun var kun én tomme lang. Du skal hedde Tomme Lise, sagde konen, og så gav hun den lille pige en valnødskal til seng og et rosenblad som dyne. Men en nat, da Tomme Lise lå og sov under rosenbladet, kom en hæslig skrubtusse hoppende ind af vinduet og førte hende bort. Tomme Lise skulle giftes med skrubtussens søn, og de satte hende på en åkande midt ude i åen, så hun ikke kunne løbe fra dem. Quack, quack, quackle, quack, var alt, hvad skrubtussens søn kunne sige. Tomme Lise græd. Hun ville ikke giftes med den fæle skrubtusse. Nede i vandet fik fiskene ondt af den stakkels pige, der stod fanget på åkandebladet. De bed åkanden stilk over, så bladet kunne flyde af sted. Tomme Lise bandt sit livbånd om en dejlig hvid sommerfugl, og den trak nu åkanden ned af åen, langt bort, hvor skrubtussen ikke kunne nå hende. Solen skinnede som guld i vandet, og Tomme Lise blev helt fornøjet. Sikke en yndig lille pige, sang alle fuglene, når hun sejlede forbi. Sommeren gik, og så kom den lange, kolde vinter. Tomme Lise svøbte sig i et vissenblad, men det gav hende ingen varme. Hun, der var så lille bitte, ville snart fryse ihjel. Tomme Lise nåede frem til en lille høj, hvor den gode markmus boede. Hun rystede af kulde, og havde i 2 dage ikke fået det mindste at spise. Din lille stakkel, sagde markmusen, kom du ind i min varme stue og spis med mig. Tomme Lise fik lov til at blive i det lune musehul hele vinteren. Men så skulle hun også fortælle historier og synge for markmusen og hendes nabo, den blinde muldvarp. Muldvarpen havde ikke noget pænt at sige om solen og blomsterne og alt det udenfor. Det kunne han jo ikke se. Men han kunne høre, og Tomme Lise sang så smukt, at han blev helt forelsket. Muldvarpen var både rig og klog, men Tomme Lise brød sig ikke om hans mange lange gange nede under jorden, hvor solen aldrig skinnede. En dag fandt hun en svale, som havde forvildet sig derned. Den havde slået sin ene vinge og var døden nær af kulde. Det gjorde Tomme Lise ondt, for hun holdt så meget af fuglene, der hele sommeren havde glædet hende med deres sang. Tomme Lise flettede et stort, smukt tæppe af hø og lagde det hen over svalen, så den kunne få varmen. Hun gav den vand i et blomsterblad, og et øjeblik efter åbnede svalen sine øjne og så op på hende. Tak, lille barn, sagde svalen. Du er så god imod mig, at jeg snart kommer til kræfter igen. Hele vinteren passede Tomme Lise den syge svale, men muldvarpen og markmusen fik ingenting at vide, for de kunne ikke lide sådan en fattig fugl, der intet havde ud over sin sang. Kvittevit, kvittevit! Snart kom foråret, og så var svalen klar til at flyve. Den spurgte Tomme Lise, om hun ville med ud i den grønne skov. Nej, det kan jeg ikke, sagde Tomme Lise. Den gode markmus bliver ked af det, hvis jeg forlader hende. Kvittevit, kvittevit, sang svalen og fløj ud i det varme solskin. Tomme Lise stod længe og så efter den, og hun fik tårer i øjnene, for hun holdt jo så meget af den kære, smukke fugl. Den kedelige muldvarp havde nu friet til Tomme Lise. Så må du bruge sommeren på at sy dit brudetøj, sagde den gode markmus til hende. Markmusen legede 4 edderkopper, som kunne både spinne og væve. Tomme Lise selv spandt på en lille ten, og de arbejdede nat og dag, for om ganske få uger var sommeren forbi. Og så skulle Tomme Lise og muldvarpen giftes. Men Tomme Lise var slet ikke glad. Det blev efterår. Nu skulle der være bryllup, og Tomme Lise kunne aldrig mere komme ud i solskinnet.
Hun skulle bo sammen med muldvarpen dybt nede under jorden. Den lille pige græd og sagde til markmusen, at hun ikke ville have muldvarpen. Snik snak, sagde markmusen. Det er en dejlig mand, du der får. Se bare hans nydelige sorte fløjlspels. Selv ikke dronningen har en mage til. Stakkels Tommelise. Hun gik ud for at sige farvel til den smukke sol. Farvel, sagde hun. Hils den kære svale fra mig, hvis du ser ham. Kvittevidt, kvittevidt, lød det i det samme, højt oppe over den lille Tommelises hoved. Det var svalen, der kom tilbage til hende. Tommelise græd, da hun fortalte den om brylluppet med muldvarpen. Nu kommer vinteren, og jeg skal afsted til de varme lande, sagde svalen. Vil du ikke med? Sæt dig op på min ryg, så flyver vi bort fra den stygge muldvarp og hans mørke gange nede under jorden. Tommelise satte sig op på svalens ryg, og de fløj langt bort hen over skove og søer og høje bjerge. Og så kom de til de varme lande, hvor det altid er sommer, og hvor solen skinner meget klarere end her. Svalen satte Tommelise af på en prægtig blomst ved et marmorslot fra de gamle tider. Og tænk, midt i blomsten sad der en lille mand. Han var ikke større end Tommelise selv. I alle blomsterne boede små mænd og koner, men han var konge over dem alle sammen. Tommelise var den allersmukkeste pige, han nogensinde havde set, så han spurgte, om hun ville være hans kone. Tommelise sagde straks ja, og den lille mand satte sin guldkrone på hendes hoved. Nu var Tommelise dronning over alle blomsterne, og med et par fluevinger hæftet på ryggen, fløj hun fornøjet fra blomst til blomst. Farvel, farvel, sagde svalen og vendte tilbage til Danmark. Kvittevidt, kvittevidt. Her sad den så og sang for manden, som kan fortælle eventyr. Og derfra har vi hele historien.